Og velkommen til Purple Reviews med Rasmus her. I dag skal vi smage på en aroma fra sød af. Og den vi skal smage på, det er den, der hedder Mango No. 5. Den her, den har jeg blandet op 20% i en 85-15 base. Og den har altså fået lov til at stå på måneder. Der har været det travlt, men sådan det. Om den, der står der, det er smagen af sød, mild og cremet mango med diskrete noter af kokos og citron. Ja, men lad os springe ud det. Smag på den. Jeg har sat en fumo op med mesh single coil. Den er på 0,67 ohm og 25 watt. Så ja, lad os smage på den. Meget, meget mild, men blød mango. Og så lige til allersidst, i hvert fald her på messen, får man lige sådan en snært af det her citron. Ikke noget. Det kommer bare lige til sidst. Men det er sådan en blød og sød mango. Nu har den så også stået i 2 måneder. Altså, ja. Men sådan det. Men ja, en sød, mild og cremet mango. Og der kommer også, der er sådan lige et, der er det her diskrete noter af kokos og citron, som der står. Og det er sådan lige et touch til sidst. Får man sådan lige lidt kokos, lidt sød kokosmag og sådan lige lidt citron. Ikke noget voldsomt, bare lige en lille blød afslutning og sådan lige en lille afrunding på den til sidst. Lækker. Mæs kan i hvert fald godt. Der står også, at jeg anbefaler 2-3 ugers modningstid som minimum. Det er den, jeg i hvert fald fået. Nå, lad os springe videre. Men mæs kan i hvert fald. Jeg har sat en Aspire Kleito op med en RTA-del. Landet på 0,5 ohm, 36 watt. Så, lad os se, hvordan den er der. Man kører den her, og man tror, man får sådan en meget god smag. Det er det ikke. Det er en mild, sød, altså sådan en mild, sød, blød mangosmag. Meget, meget, meget rolig afrundet en. I hvert fald på den her, og den her opblanding. Sød mango til at starte på, og så lige til sidst får man lige sådan lige en lige et snært af kokos. Og så lige en lille smule citron også. Ja. Ja. Tanks kan det være flot. Springer videre. Giver lidt varme. Og det er lidt damp her. Ja. Sat en double vision op. Dual coil. Landet på 0,27 ohm og 75 watt. Starter vi den ud på. Så, spund der. Der kommer den sødmen i det her mango. Det kommer virkelig frem. Det bliver faktisk en mere kombineret smag af først det her mango, men meget hurtigt over i det her kokos og citrus. Så det bliver lidt mere, lidt smule mere sammensatte i det. Før var det mangoen, og så sluttede den af på det. Det bliver sådan lidt, det går lidt hurtigt over hinanden, når den får noget varme. Men i hvert fald en, som der står, en sød og mild cremet mango. Det er helt klart den, der er. Det er den, der er på den mest. Og så lige afslutningen her med det her. Man får sådan lige her til sidst, når den lige er rundet af, får man, sidder man lige og får lidt kokos. Kommer den her lidt søde kokosmag. Giver den lige en tand mere juice. Så lad os skrue den lidt op. Se, hvad den
siger til det, så ser vi, hvad vi lander på. Lum. 96 watt. Vi prøver 96 watt. Lad os se, hvad den siger. Ser på X-hængen. Det bliver en... Det er en meget mere mango-kokos. Kokosen kommer rigtig frem, når man får noget varme. Citron, citrus, citronsmagen er der ikke så meget. Det er mere mango og så kokos. Kokos, den her søde kokossmag, den kommer altså... Den kommer virkelig, virkelig frem. Meget mere end da. Rigtig meget kokossmag i forhold til de to de andre på det lidt lavere vat. Det var da helt vildt, så det damper til i dag. Nå, men er man til en, vil man prøve en sød, mild og cremet mango? For det er det. Det er ikke sådan en vild mangosmag power. Sådan rigtig, rigtig mange, meget mangosmag. Det er en mild, cremet mangosmag. Og hvis du giver den noget mere varme, kommer kokosen mere frem. Og de andre er det mere sådan mango, og så kokos, sød kokos, og lige et lille bitte snært af lidt citron. Men ikke noget voldsomt overhovedet. Det er kun lige en afslutning på det. Men er man det, så er det i hvert fald den her mango number 5 fra Sødag, man skal prøve. Jeg skal nok lægge et link ned under til den. Jeg vil slutte af, og så vil jeg blot sige, husk, at DAFO skal vi alle sammen være medlem af, og så Purple Reviews ind på Facebook og på Instagram kan man følge med der. Ja, men have det rigtig godt derude, og